Hej. Vi har lavet en Ask Os video, hvor vi har fået nogle spørgsmål bare sådan lige hurtigt, fordi så fik vi tid til at gå med lidt. Nå, nu starter vi. Dejlige Bolette har skrevet, hvad synes I om dejlige Bo og Silje? Jeg elsker jer. Yeah. Rigtig højt. Ingen som jer. True friends. Ja. Forever. Okay, næste gang. Næste person, det er Celine Møllemann. Hvad synes I om mig? Du er smuk. Du er rigtig lækker. Ja. Og fuck de der haters der, de skal bare fuck langt af. For de har ikke en skid skulle sagt. De er ondt i røven. Nemlig. Og tillykke med kæreste. Ja, tillykke med your boyfriend. Så slutter jeg Justin Bieber med boyfriend. Ej. Herregud, godt, den kommer til at vende den her vej, eller virkelig. Nå, okay. Hvad hedder det? Og Julian Bomholdt. Hvad synes I om mig? Jeg synes, du er fucking lækker. Det synes jeg også. Mega lækker. Og flink. Og lækker. Ja. Fucking lækker. Okay, det var det, vi synes om dig. Frederik Jassin Møller. Hvad synes I om mig? Du er lækker. Vi kender dig ikke så godt, men altså. Og så har søde Simon skrevet, hvad synes I om Døms? Hvem fanden er Døms? Hvad fuck er det? Men vi kan godt sige, jeg synes at du er bare pisse dejlig, Simon. Hold kæft, du er morsom. Til den der fest der. Jeg kender dig ikke. Så har Lærke skrevet, hvad er det sjoveste dyr i verden? Helena. Emma. Ja. Og Christina Poulsen har skrevet, hvem har I været i seng med? Du starter. Okay, jeg har været i... Jeg kan godt svare. Jeg har været i seng med Salle, Daniel Skov, Rasmus Velblund og en, der hedder Mark Mutte. Nej, 2 sekunder. Og så, hvad hedder det? Amalie, hun har skrevet, kan I godt lide ost? Fy for helvede, Malle. Lidt. Og så har Lars Kjærgaard skrevet, I er sødes, når I sover. Hvorfor er I sødes, når I sover? Fordi vi holder vores kæft. Ja. Så har Astrid Melhat Apple Larsen skrevet, hvad er jeres forhold til hinanden? God eller ej? Eller hun er min bedste ven. Bedste venner, så. Den er ikke Vi længere. har det godt sammen. Yes. Så skriver Amalie igen, hvordan kommer I skole, og hvor går I? Altså, jeg bor på institution, og jeg går på Pigernes skoler. Den er ikke så langt væk, så jeg går bare dernede. Jeg går også i skole, og jeg går på Vejlmiddelskolen. Lort i skole. Og så har Lærke skrevet, er jeg meget lidt eller sygt meget underlig? Underlig. Du er fandme underlig, Lærke. Ja. Den er ikke længere. Men det hellere det, end at være normal. Det er sgu så kedeligt. Ja. Nå. Så har Amalie, vores dejlige mallepige, skrevet igen. Hvad hedder det? Ej, det så godt nok grimt ud. Nå, hvad hedder det? Hvad synes I om mig, babes? Du er sød og flot. Jeg kunne godt. Og mig. Non-stop. Og så har Mia Al-Sadi skrevet, hvad synes I om mig? Du er sød. Du er bare dejlig. Ja. Det er du. Så er du en god ven. Så er du bare pis, og du er flot på den gode måde. Det er godt, du kan sådan svin, fordi at det vil være sådan. Du er bare rigtig dejlig, Mia. Buddy! Så har Buddy-musen skrevet, hvad synes jeg om mig? Du er sød. Buddy, du er bare min musen. Buddy-musi. Den er ikke længere. Du er bare herlig. Skal lige længere ned. Så har en, der hedder Cindy, skrevet, jeres ærlige mening om mig. Har I bedste ven? Hvad er jeres bedste minde? Hvad er jeres yndlingsbutik? Okay. Jeg kender dig ikke. Det var den første. Hvad vores ærlige mening om det? Det gør jeg heller ikke. Ikke sådan rigtigt. Har I en bedste ven? Ja. Det har jeg også. Han hedder Salle. Han hedder Simon. Hvad er jeres bedste minde? Der er mange. Der er rigtig mange. Det må nok være der, hvor vi var sammen med Amir og Ellie, hvor det gik fuldstændig galt. Der. Ja, og så hjemme med mig. Ja, der med dusken. Også der, hvor vi sad i vinduet. Ja, der hvor jeg pruttede. Vi sad ved sådan et vindue, og så jeg har altid skider på. Ja. Så jeg prutter meget. Så sad vi oppe ad vinduet, og så slog jeg lige en lille luft, men sådan er det jo. Hej, Buddy! Og så har Tobias Vending skrevet, hvad er 5 plus 3 plus 9 plus 12 plus 6 plus 1, et eller andet. Jeg står af. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Du kan, altså jeg kan godt sige, at matematik det er ikke min bedste side. Det er det aldrig. Nå. Zulu guys.